was sleeping in the garden when I saw you first. He put me in. Åh, det er jo meget dyr. Hvilken dyr vil du så være? Så tror jeg, vi vil være bier. Sådan en bikugle. Og så skulle Svend, han skulle være dronningebier. Og så lærerne, de arbejder med, og så vi alle de andre. Det er helt klart et dovendyr om morgenen. Og så er det lopper om aftenen. Bones of my bones and flesh of my flesh at last. Jeg kommer allermest til at savne hverdagen. Hvad er dit bedste minde fra i går? Der er ikke et bedste minde. Hvis ådalen var et dyr, hvilket dyr ville det så være? Et pindsvin. Et påfugl. En hest. Jeg tror, det ville være en stor gul hval. Rar og rummelig. Det bedste. Det er det bedste, der er sket for mig hele mit liv. And you will surely be the death of me. But how could I have known? Stemning, og hvor især den sidste del af året har handlet meget om at bare være sammen og bare have det godt sammen. Og fantastisk gode til at være opmærksom på hinanden og passe på hinanden.